så er vi klar til at køre test med Helixen i slush-ice. Og vi har lige startet pumpen. Hvad var du? Det er jo lidt for hurtigt. Ja. Prøv at komme igen. Prøv at køre den anden vej. Stille og roligt. Sådan der, det er fint. Det er for hurtigt, det er fint. Ja, du skal køre hurtigt med pumpen. Nu. Du må godt køre noget hurtigere med den. Ja, så er det fint, nu tager den. Det går over. Holder lidt for dybt igen. Holder du for dybt? Ja, det hænger lidt skævt, fordi vi risikerer, at der kommer for meget vand. Ja, det er meget mere skimmer. Det er det!